Rigtig hjertelig velkommen til denne video her Børsluk fredag den 7. marts 2014. Vi ser lidt på lidt udviklingen på de amerikanske markeder, det vil sige S&P 500 weekly chartet, bare lige for at få et overblik over, hvor vi egentlig befinder os henad. Markederne fortsætter jo lystigt deropad, ingen tvivl om det. Man skal være opmærksom på, at Fed jo stadigvæk tilfører markedet likviditet. Tapering er ikke det samme som, at man er begyndt at reducere sig ud af markedet. Det betyder blot, at man ikke mere trykker 85 milliarder dollars om måneden, men nu er nede på 65 milliarder. Det er dog stadigvæk tilførelse af likviditet til markedet. I februar måned havde vi så også fru Yellen på talerstolen over for senatets bankudvalg. Skægt nok samme dag fandt Fed lige noget, der svarer til en 4 milliarder dollars ned på kistebunden, som man kunne pumpe ud i markedet, inden fruen skulle vidne. Der var det lagt en hånd under indeks. Det er stadigvæk dollar-yen forholdet, der driver markederne, og her skal man forstå, at det man gør fra de helt store spillere side, det er, at man ligger og short sælger yenen. Det er gearet spil, når man så kan geare med en faktor helt op til 50-100 stykker, jamen så får man jo ved at spille på dollar-yen en masse gode dollars, i og med at man lægger sig short kort i yenen, så får man dollars. Dollars, dem sparker man så ind i de amerikanske indeks, og det gør man, fordi man ved, at der på sidelinjen ligger et beløb på en 25 milliarder dollars, det gjorde der i hvert fald en gang midt i februar, slut februar, fra private investorer, som havde kastet deres penge ind i investeringsforeninger, pensionsopsparingspuljer. Omkring en 15 milliarder af dem er nu placeret i markedet, og vi mangler nu lige at få de sidste 10 milliarder vrede ud af de private hænder kastet ud i markedet. Så her har vi en del af forklaring på, hvorfor vi ligger i en all-time high. Det er de private, der køber markederne op, og de smarte, der distribuerer. På weekly chartet kan vi se, at vi er lige præcis oppe i toppen af en trend linje. Vi har samtidig en stejl diagonal linje, der kommer farende op, som vi jo fandt lidt support på med en lang hale. Det var en shake outer, så fik vi passeret de 1850,84, fik noget short squeeze ind i markedet, og så driftede vi bare hele vejen op til linjen. Ser vi på IFTAs benchmark-porte, så har vi jo her de tre porte, vi har startet op per 30.12.2011, 28.12.2012 og 30.12.2013. Den sidste af dem, som vi har her, der kan vi jo se år til dato, 12,027% i afkast, hvis man havde købt for de mange penge af hver af disse 24 instrumenter. Den, der startede for lidt over et år siden, 71,157%, og den, der så startede endnu længere tilbage, det vil sige lidt mere end to år, et afkast på 105,773%, der er ikke medregnet udbytter i dette. Eksemplet var jo, at man købte for lige mange penge af disse 24 instrumenter. Det her år, der kan vi se, at det var prisen på AP Møller Mærsk B-aktien, der var bestemt, det vil sige 37.920 kroner. Det blev så fordelt på de resterende 23 emner. Det samme gjorde sig gældende her, der var købsprisen på Mærsk bare 42.600 kroner. Men det er sådan, at dette lille regneark skal forstås. Lad os her gå lidt uden for OMXC20. Indekset kan vi jo se lukket i 712,19 den 7. i 3., altså fredag den 7. i 3. 2014. Det her det er igen udviklingen fra sidste børsdag 2013 og frem til nu. Det her det er en liste på 50 emner, som IFTA har valgt at følge på baggrund af den totale omsætning og volumen i hele 2013. Det vil sige, det er dem, der ligger lige under de 20 største selskaber på den danske børs. Vi har så hernede i bunden Genmap med et afkast på 14,39% i
2014. Der er fire styks ud af de her emner, som er i minus, og vi har en decideret højdespringer, det er Bioporto, som er braget afsted med 121,43% fra årsslut 2013 og frem til fredag den 7.3.2014. Vi går ned ad listen, tager de næste, det vil sige de under Genmap, så har vi så GreenTech og hele vejen ned til SimCorp. Kan se, her er der også et par stykker, som er i minus, og blandt de her emner har vi en højdespringer. Det er North Media på 21,25%. Og så går vi lige ned og tager de sidste af disse mid small cap emner, hvor nede i bunden, der har vi Zealand Pharma, som er bevæget sig fra kurs 59 til kurs 76, et afkast på 28,81%. Vi har Veloxis Pharmaceutical, som har bevæget sig fra 70 øre op til 90 øre. Lad os så her kaste et blik på Genmap-aktien. Vi fik her i løbet af den forgangne uge noget regnskab fra Genmap. Det skabte samtidig en god gang medie-hype, og blandt andet hype ude på diverse chat-debat-boards. Et gevaldigt horn på Weekly. Vi kunne ikke tage den top, der ligger til venstre, ud. Det er ikke et specielt godt tegn. Kast et blik ned på volumen. Alt for stor volumen, det vil sige, de professionelle markedsaktører benyttede lejligheden til at sælge ind i den styrke, som hypen af sted kom. Kigger vi lidt mere til venstre, så vil vi samtidig kunne se, der er en divergens. Weekly, vi har en high og en higher high, men det har vi ikke nede på MACD'en, så her får vi også et lille vink med en vognstang. Lad os gå ud på daily chartet. Det har vi så her. Så kan vi se, hvordan vi er braget afsted med et ordentligt gap. Horn på, og så bliver den ellers slået ned. Bemærk den store handelsvolumen her. Så Genmap-aktien kunne se ud til at være i gang med at lave det, man kalder en top her og en top her, det vil sige en form for dobbelt top. Går vi tilbage til weekly chartet, så kan man gøre det, at man tegner en diagonal linje, hvor man tegner den herfra, skyder den ud i fremtiden, så vil den ligge her omkring. Så kan man lave en diagonal linje herfra op igennem, og så hvis man er i Genmap-aktien, sige, jamen så frem der hvis den falder og bryder denne linje, jamen så reducerer jeg mig ud af instrumentet. Den må i hvert fald ikke gå ned under den boks, vi kan tegne her, fordi så har vi en bekræftet dobbelt top. Så har vi her ugens højdespringer, det var jo Bioporto-aktien. Der kom noget nyhed hen over weekenden, det vil sige, det var en nyhed, der blev sendt ud efter børsen lukket sidste fredag. Det er noget patent-tingel-tankel og noget retssag og så videre. Man går ud og læser op på det. Rent faktisk var det en fundamentalt rigtig, rigtig god nyhed. Det resulterede jo så også i, at aktien den bragede afsted ned fra et område omkring 1 krone og skal vi sige 50 øre, op lukker her i 3 kroner og 10. Kast et blik til venstre. Se, det passer meget godt med en bund her, men der er som end stadigvæk plads deropad. Det er weekly chart, vi er ude på. Man kan gøre det, man lægger nogle horisontale linjer ind, og så vil jeg jo nok vælge at lægge en ind her omkring. Så bare tage den der, det vil sige op omkring de 3 kroner og en 60 øre, så der er som end stadigvæk plads til, at den kan gå der op omkring. Den kan også falde tilbage, så vil jeg lægge en horisontal linje omkring det her område. Går det rigtig, rigtig godt, jamen så tager vi et område her, som hedder en 4,5. Vælger man at kaste et blik ned på MACD'en, og nu er det jo ikke en fundamental analyse, men en rent teknisk analyse, så er vi jo på vej opad, på vej op til at bryde O-linjen på weekly. Og det er jo ganske, ganske godt for Bioporto-aktionærerne. Lad os skifte om til daily chartet. Det har vi så her. Det er 160 candles, det var weekly chartet også, og det var det også på Genmap-aktien.
Vi har så fået beholdt nogle af de linjer, vi lagde ind på vores weekly chart. Kan se her, vi brager afsted med et åbningsgap. Det her det er det, vi kalder et breakout gap. Det her det er det, vi kalder et continuation gap. På daily får vi lidt horn på. Efter et extended run på den her måde, vil det ikke være underligt, om aktien løber ind i en periode med noget konsolidering. Der er jo ganske mange mennesker, som har lidt i depotet, og som nu har en mulighed for at komme ud på break-even, og måske ovenikøbet med lidt gevinst. Kigger vi ned på volumen, så har vi lidt for meget volumen på de her to dage. Der er temmelig stor aktivitet i instrumentet. Kig til venstre, I finder ikke nogen tilsvarende volumensøjler her. Tilbage til weekly igen, bemærk en voldsom stor handelsaktivitet. Men ud at kigge på antal af aktier i instrumentet, husk der var en kapitaludvidelse, hvor man udvidede antallet af aktier i forholdet 1,5 til 1, det vil sige, at man gik ned fra omkring en 46 millioner aktier op til nu knapt 100, og hvad bliver det, en små 120 millioner aktier. Jeg har så ligesom afslutning valgt at trække en ekstrem trend linje ved at forbinde toppen her med toppen her, så jo, der er skam stadigvæk luft på upside i instrumentet med en forvent modstand der. Vi kunne også gøre det, at vi lige prøvede at kaste en linje mere ind på ved at tage fra toppen her, tage den til toppen der, og så kan vi jo se, at vi fik et brud af den modstandslinje her, og vi får også et breakout gap. Dette var alt fra C. Hjort, over and out.